Så står jeg her. Det er to gange R. Og det punkt kunne jeg så kalde B. Så hvad er det, der kommer ud af det her? Jamen det er simpelthen det linjestykke, som lige om et øjeblik får en farve. Så sådan. Så det, der står der, i stedet for heroppe, der var det en parameterfremstilling for en helt ret linje. Nu er det en parameterfremstilling for et linjestykke. Det her kalder man en parametrisering. Parametrisering af linjestykket AB. Og det plejer man bare at skrive sådan der, og så lægger man sådan en streg over. Fordi hvis man bare laver en streg over, så betyder det linjestykket imellem A og B. Hvis jeg nu havde skrevet en pil her, så betyder det vektoren fra A til B, og den er jeg lidt ligeglad med nu. Nu er det bare linjestykket. Så det her, det er en parametrisering af et linjestykke. Så det skal man altså lige huske. Man siger også mange gange, at det her det er en endimensionel parametrisering, fordi man har én parameter at gøre godt med. Okay, én parameter er naturligvis ikke nok for os, fordi nu skal vi straks lave noget mere. Så lad os prøve en gang at hoppe videre, og lad os prøve at kigge på planer i rummet. Så lad os nu forestille os, at vi er i rummet. Det er vi jo. Og så vælger vi et eller andet begyndelsespunkt, som altid ligger på lærerens tavle, fordi det er skide besværligt, hvis det ligger oppe i den anden ende lokale. Nå, okay. Her er begyndelsespunktet på vores rumlige koordinatsystem. Okay? Så skal vi have et punkt, og et punkt hedder altid P. Så her har jeg et punkt P. Så lige nu ligner det jo det der fuldstændig. Men nu kunne jeg godt tænke mig at lave en parametrisering eller en parameterfremstilling for en plan. Og til den brug er jeg nødt til at tage to vektorer, som ligger i planen. Og det gør jeg så. Og nu må I altså bære over med mine evner, som tegner her. Den her vektor, den hedder nu u. Og denne her vektor, den hedder nu vektor v. Jeg har tegnet vektorerne. Jeg kan jo tegne, hvor jeg har lyst, bare de ligger i rummet. Men nu har jeg tegnet dem sådan, at de starter der, hvor punktet P er. Det er jo bare repræsentanter for vektorer, jeg har tegnet. Se en gang, I hylede, ikke? Det var bare en test. Okay. Nå. Men prøv lige at forestille jer, at I skal have sådan de tredimensionelle briller på, mine damer og herrer, ikke? Så jeg har min vektor OP, den ligger her. Stedvektoren til punktet P, som ligger i rummet. Og så har jeg en plan. Prøv at forestille jer, at den ligger sådan her, ikke også? Og de to vektorer, de ligger så i planen. Er I med på den? Hvad skal der så til for at beskrive denne her plan? Jamen, så tager jeg et eller andet punkt Q, der ligger i planen. Og så kan jeg jo se, at det, jeg kan gøre, ikke, det er, at jeg kan fange Q på denne her måde. Og i det her tilfælde, der ser det ud som om, at jeg har skrevet den vektor, der ligger her, PQ. Vektoren fra P til Q. Det lykkedes mig at skrive den som, skal vi ikke sige, det her det er halvanden u plus v. Den kører I, ikke? Okay, 3/2 vektor u plus vektor v. Ser det ikke meget rigtigt ud? Lad nu være at sige nej, jeg synes, at det ser meget rigtigt ud. Ellers laver jeg lidt om på vektor u. Sådan. Så nu ser det da meget godt ud, som om jeg har taget halvanden af den og en af den og lagt sammen, og så fået den vektor, der hedder PQ. Læg mærke til, at
Det julenummer her, det kan jeg jo lave med alle punkter Q, der ligger i planen. Jeg kan bare skrive dem som linear kombination af vektoren U og vektoren V. Okay? Hvordan ser så det ud? Hvordan skulle jeg så beskrive planen? Jamen planen, den ser så sådan her ud. Jeg tager stedvektoren, for jeg skal derop. Og så lægger jeg et eller andet antal gange vektor U til, og så et eller andet antal gange vektor V til. Og så lader jeg S og T gennemløbe alting. Det betyder, at så løber vektor U hele vejen langs den linje, der ligger her. Og vektor V bliver ganget med T, det vil sige, at vi løber hele vejen langs den linje, der ligger oven i vektor V. Tilsammen får vi hele planen. Og formålet med den jager, der står her, det er sådan set bare at løfte planen ud, så den ikke går igennem begyndelsespunktet. Så det her, det giver sådan en plan, der ligger her. Det her hedder en parametrisering. Vi skal bare lige skrive, hvor S og T løber. S og T kan løbe frit begge to i de reelle tal. Jamen det betyder bare, at vi kan skrive parametriseringen sådan der. S og T er bare et reelt tal. Jamen det betyder, at S, T ligger i R i anden. Og det betyder, at der er frit slag, så det der, det er en parameterfremstilling for planen. Parameter fremstilling for en plan. Og en plan, den har typisk et eller andet navn. Man plejer at kalde dem alfa eller beta eller sådan et eller andet. Læg mærke til, at det er... Hvis jeg bare vælger nogle vektorer, der ligger i planen, så er det ligegyldigt, hvad for nogle jeg vælger. Hvis jeg skal have hele planen frem, så må jeg ikke vælge to vektorer, der ligger oven i hinanden. Så får jeg kun en ret linje. Kan I se det? Vektorerne, jeg vælger, U og V, de må ikke ligge oven i hinanden. De må ikke være proportionale. Men hvis jeg bare vælger nogen, der ligger, som jeg har tegnet der, så vil det der frembringe hele planen. Og for at gøre gøre historien lidt kortere, så prøv at tænke, hvordan det nu ville se ud, hvis vi nu skrev det her op, hvis vi nu havde koordinater. Hvordan ville så det her se ud i rummet? Jamen prøv at forestille jer, hvis man lå på den her plan, så var man jo en vektor med tre dimensioner. Altså så man havde første og en anden og en tredje koordinat. Det her, det ville bare være punktets koordinater. Det ville se fuldstændig sådan der ud. Der ville bare være P1, P2 og P3. Så kommer så det her. Der vil nu stå to vektorer. Kan I se det? Selvfølgelig vil de have tre koordinater, fordi vi er i rummet. Men forskellen er, at hernede har vi to vektorer i forhold til den der heroppe. Man siger, at det her det er en todimensionel parametrisering. Parametrisering af hele planen. Ja. Nå jo, ja, pointen var jo også, at det har I jo også set som løsninger til de her linjer og ligningssystemer. Så når I ser to frie variable, i jeres linjer og ligningssystemer, svarende til S og T der, så er det fordi, at løsningsmængden er en plan, hvis man skulle tegne den. Så sidder I nok og tænker på, jamen hvad så i de der tilfælde, hvor vi har haft x1, x2, x3, x4, x5, x6, 6 eller 8 dimensionale vektorer, og man har haft sådan nogle løsninger der. Jamen det skal I bare være ligeglade med, fordi i 8 dimensioner, hvis der er to frie variable, så er det en plan. Yes? Hvorfor står der A i anden i stedet for bare A? Det er fordi, at R i anden er talpar, ordnet talpar. Og det betyder bare, når du skriver R i anden, så betyder det, at første koordinaten må ligge i R, og anden koordinaten må ligge i R, og at der er to koordinater. Hvordan vil du så skrive det, hvis den ene var kompleks, og
så vil jeg skrive sådan her. Så vil jeg skrive... Okay, der blev spurgt, nu skal jeg lige gentage spørgsmålet, der blev spurgt, hvordan vil jeg skrive det her, hvis nu den ene var kompleks, og den anden var reel? Det kunne man jo godt komme ud for. Så vil jeg skrive det sådan her, tilhørende. Hvis der den der er kompleks, så vil jeg skrive C, krydset med, og så den der R. Så bruger man det der krydssymbol. Så fortæller man, hvad det er, man gør. Og når jeg nu har skrevet det her, så kan I så se, at når man skriver R i anden, så betyder det bare R, kryds, R. Og det betyder bare, at første koordinaten er reel, og anden koordinaten er reel. Og helt generelt er i endte. Det er den notation, vi bruger, når der er n reelle koordinater. Så det her er jo virkelig bare en vektor. Men sådan skal I ikke tænke på den. I skal tænke på den som parametre i denne her parameterfremstilling. Okay, nu skal vi lige prøve at lege lidt videre med det her, fordi ligesom vi heroppe lavede en... eller her, at vi lavede en indimensionel parametrisering af en ret linje, eller af et linjestykke, så lad os prøve en gang at se, hvad der sker, hvis vi nu, i stedet for at lade de her løbe fuldstændig frit, så lægger nogle bånd på dem. Hvad sker der så? Så vi går herover og kalder det her for tavle 5. Så... Jeg vil prøve at lave den her tegning. Jeg vil nu, for at gøre tegningen nemmere, det har intet at gøre med, at jeg ændrer på det her. Jeg vil nu tegne det hele, som om det hele starter nede i begyndelsespunktet. Og det vil sige, nu lader vi bare som om, at det her det er nulvektoren. Så hvis vi nu bare tegner planen som liggende her. Lad os nu sige, at det her det er vores vektor u. Og... det her, det er vores vektor v. Så har jeg så tegnet det sådan her. Undskyld, hvad? Ah, yeah! Yes, thank you. Det var bare en test. Ah, okay. Nå, så lad os prøve at parametrisere et eller andet. Så lad os nu sige, at vi lader t... vi har den her... Husk det her. Vi har den her fremstilling. Så vi har s gange vektor u plus t gange vektor v. Pil! Sådan. Yes. Ej, jeg synes, det var synd, fordi nu skulle... Ja, nå, okay. Så prøver vi at lægge nogle intervaller på s og t. Så lad os nu sige, hvad skal vi sige? Skal vi ikke sige, at s den må løbe fra, minus 1 til 1? For eksempel. Og hvad med t? T må løbe fra 1 til 2. Jeg lægger bare nogle bånd på de her parametre. Der er en anden måde at skrive det her på, som vi ikke har indført i noterne, men som I muligvis vil komme til at se. Det jeg skriver her, kan man skrive sådan her. Parallelt med den skrivemåde heroppe, krydset med 1-2, så fortæller man bare, at den første variabel må løbe der, og den anden variabel må løbe der, og så skriver man kryds imellem, i stedet for at skrive det sådan der deroppe. Det er ikke dybsindigt, men I kan risikere at møde det. Okay, hvad er det? Ja, det er en parametrisering af et eller andet, så lad os prøve en gang at se, hvad det egentlig er. Så kigger vi på den. Farvekridt. Hvis s må løbe fra minus 1 til 1, så kan vi jo gange u med 1, så lægger vi der, og så kan vi gange u med minus 1, så ryger den jo helt herud. Og så kan vi gange med alt, hvad der ligger inde imellem. Det vil sige, så får jeg hele det her stykke. Kan I se det? Så lad os kigge, hvad der sker med v. V kan blive ganget med alt mellem 1 og 2. Det vil sige, at jeg kan... Det mindste, jeg kan gøre, det er at stå her, og så kan jeg gange helt op til, så kommer op i 2v. Okay, nu skal jeg så tænke på, at hvad er så alle linarkombinationer af det, jeg har tegnet her? Der er jeg nødt til lige at lave en tegning.
så jeg kan få det til at se fornuftigt ud, så gør jeg sådan her. Og så siger jeg, okay, på den led skal jeg ligge herinde imellem, og på denne her led skal jeg ligge herinde imellem. Det giver alt i alt det, jeg tegner her. Så det her parallelogram, som vi så kan kalde A, det er parametriseret på den måde. Og helt generelt, så vil det være sådan, at når man laver parametriseringer på den her måde, som jeg har gjort her, så får man parallelogrammer ud af det. Og I kan jo overveje, at hvis nu vektorerne her står vinkelret på hinanden, ikke? Så bliver det jo rektangler. Kan I se det? Fordi så vil vinklerne være rette. Så det er eksempler på parametriseringer. Godt. Lad os se en gang. Parametriseringer, ret linje, bummelum, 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 bummelum. Jamen jeg tror egentlig, ved I hvad, lad os holde pause her. Lad os holde 10 minutters pause her, fordi så starter vi på koordinater efter pausen.